Er du offentlig ansat og bliver ramt af strejke eller konflikt, kan vi også hjælpe dig som medlem af Det Faglige Hus. Som medlem af Det Faglige Hus er man som udgangspunkt ikke omfattet af konflikten. Det vil sige, at udgangspunktet er, at man skal møde på arbejde som normalt. Hvis din arbejdsgiver ikke ønsker at tage imod din arbejdskraft under en eventuel konflikt, så skal de faktisk stadigvæk betale din løn. Vi anbefaler dog, at du altid sender dem en mail og gør dem opmærksom på, at du ikke er en del af konflikten, og at du derfor stiller din arbejdskraft til rådighed. Hvis du bliver forhindret i at møde på arbejde som følge af en strejke eller en blokade, skal du kontakte din arbejdsgiver igen skriftligt og gøre opmærksom på problemet og bede dem om at sørge for, at du får adgang til arbejdspladsen. Også i tilfælde af strejke og blokade har du krav på at få din fulde løn. Hvis du ikke ønsker en konflikt med din arbejdsgiver om eventuel ret til fuld løn, har du også mulighed for at søge om strejkegodtgørelse hos os. Strejkegodtgørelsen udgør den hver tid gældende dagpengesats, og det er en betingelse for at få godtgørelsen udbetalt, at du har været medlem hos os i 2 måneder på den første strejkedag. Hvis du er overflyttet fra en anden fagforening, så har du krav på strejkegodtgørelsen fra første dag. Det er en betingelse, at man er medlem af fagforeningen. A-kassemedlemskab har ingen betydning for retten til strejkegodtgørelse. I modsætning til mange andre fagforeninger, der udbetaler vi ikke strejkegodtgørelsen som et lån, og vi kræver dem derfor heller ikke tilbagebetalt efterfølgende. Du kan finde mange flere oplysninger om dine rettigheder på vores hjemmeside. Du er også velkommen til at ringe eller skrive.